Hej, i denne her video skal vi snakke om analog til digital konvertering og analog til digital konverter, som også forkortes ADC. Tegningen her viser blokdiagramsymbolet for en ADC. Som I nok kan se, så er der et analogt signal i tidsdomænet på venstre side, som kommer ind på inputtet af ADC'en. På højre side har vi en digital repræsentation af den analoge værdi, vi måler. På den her figur har vi en simpel illustration af en 2-bit ADC. En 2-bit analog til digital konverter er en konverter, som kan repræsentere det analoge signal, vi ser her, med en 2-bit digital værdi. 2-bit digital værdi kan have værdien 0, 1, 2 eller 3. Hvis vores analog værdi over tid ser sådan her ud, så kan vi nok se, at med 2 bit er det begrænset, hvilken opløsning vi kan repræsentere den her analog værdi med, hvis vi konverterer den til en digital værdi. Hvis vi prøver at kigge på det første interval her, og sige, at til tiden t lige 1 for eksempel, der vil vi gerne måle, eller sample som det hedder, hvad er vores analog værdi. Vores analog værdi, som vi kan måle, den ligger her. Den ligger mellem 0 og 1, men da vi ikke kan måle i finere opløsning, end der er vist op af y-aksen her, jamen så vil vores måling resultere i, at vi får resultatet 0, fordi spændingen ligger i intervallet her mellem 0 og 1. Går vi lidt længere frem til tiden t lige 2, og vi måler igen. Det var faktisk herhenne. T lige 2, så kan vi se, at spændingen den ligger i intervallet mellem 2 og 3. Så i det her øjeblik, hvor vi tager en sample, så vil vi aflæse værdien 2, fordi vi ligger i det her interval. Går vi yderligere frem til t lige 3, aflæser spændingen igen, så vil spændingen stadigvæk ligge i intervallet 2 til 3, og vores konvertering her vil igen give den binære værdi 2. Så den spænding, vi måler her, når på intet tidspunkt over den binære værdi 3, så det vil være enten 0 eller 2, vi måler i det viste eksempel her. Som vi nok kan forestille os, hvis vi havde en bedre opløsning på vores analog til digital konverter, hvis vi nu havde 3 bit i stedet for 2, jamen så skulle vi selvfølgelig have et ciffer mere på herude. Og så skulle vi fortsætte vores y-akse op til værdien 7, i stedet for så vi havde 8 intervaller, vi kunne måle i. Så skulle vi måske have en forstærker på, så vores inputspænding blev forstærket op. Så vil vi få et større dynamikområde, som det hedder. Og på den måde vil vi kunne lave en mere nøjagtig måling. En anden måde at vise det på, kunne være, at hvis vi kan zoome ud her, i stedet for at strække y-aksen op til 8, jamen så kunne vi tage den samme akse, vi havde før, og sige, okay, den deler vi ind i nogle mindre bidder, i 8 bidder for eksempel, så kunne vi få den dobbelte nøjagtighed ved at have en ekstra bit i vores konvertering. Men ideen med at konvertere fra analog til digital er som sagt at få en digital repræsentation af et analog signal. Signal vi kigger på her ændrer sig som funktion af tiden. Normalt vil vi gerne foretage vores konvertering så hurtigt, at som forestiller sig, at vi zoomer ind på signalet, jamen så kan vi lave en konvertering på ganske kort tid, så signalet ikke når at ændre sig, mens vi laver konverteringen. Centralt i vores AD-konverter har vi en komparator, som I måske kender. En komparator er nært beslægtet med en op-amp eller en operationsforstærker. Måden en komparator virker på er, at den sammenligner 2 inputs, plus eller det ikke inverterende og minus det inverterende. Komparatoren forstærker forskellen mellem de 2 signaler op, måske 1 million gange, så der skal være en lille bitte forskel imellem.
så får vi enten en høj værdi på udgangen, eller en lav værdi på udgangen. Når jeg siger høj eller lav værdi, så skal vi holde op imod, at komparatoren er forsynet af, i vores tilfælde, 3,3 volt og stel. Så hvis vi har nogle ganske få millivolt eller mikrovolt forskel her, så på grund af den kæmpe store forstærkning på open forstærkning på typisk 1 million gange måske, så ganske få mikrovolt eller millivolt forskel vil give anledning til, at outputtet på komparatoren går enten helt op til forsyningsspændingen på de 3,3 volt, eller helt ned til vores ground. I praksis kan vi så se, at vores Vout, den vil være 3,3 eller 0 volt. Hvis vi kigger på det som et digitalt signal, så de 3,3 volt vil repræsentere et binært 1-tal. De 0 volt på udgang vil repræsentere et binært 0. Så det betyder på en anden måde, at outputtet fra vores komparator kan ses som en binær værdi genereret på baggrund af to analoge input-signaler, vi sammenligner med hinanden. Hvis vi kigger på vores komparator igen og forestiller os, at vi skal måle en ukendt spænding ved spørgsmålstegn på inputtet her, vi vil gerne have den oversat til en digital repræsentation, så kunne en måde at gøre det på, hvis vi havde bygget et kredsløb som det her. Her har vi en variabel spændingsgenerator. Det kunne egentlig bare være en justerbar eller variabel strømforsyning, som vi kender. Så kunne måden at gøre det på være, at vi tilslutter vores ukendte spænding på plusinputtet her. Vi sætter vores variable spændingsforsyning herovre på 0 volt. Så ved vi, at når vi har 0 volt på minusinputtet, vi har den ukendte spænding, som er et sted mellem 0 og 3,3 volt, hvis det er en 3,3 volt konverter, vi bygger, så vil der være en given spænding her, der vil være 0 volt her. Så er der den højeste spænding på plusbenet. Det vil resultere i, at vi har 3,3 volt eller en etter på outputtet af vores komparator. Hvis vi så begynder at justere på vores spændingsforsyning hernede på referencespændingen, skruer den opad, op imod de 3,3 volt. Vi drejer lige så stille. Så på et tidspunkt, når spændingen her nærmer sig vores ukendte spænding på inputtet, på et tidspunkt vil referencespændingen blive højere end vores ukendte spænding. Når det sker, så vil der lige pludselig stå en højere spænding på minusbenet, end der vil på plusbenet. Det er modsat før. Så når det sker, så vil udgangen af komparatoren skifte fra 3,3 volt til 0 volt, og det kan repræsenteres digitalt som et 0. Hvis vi skal vise det på en anden måde, det vi snakker om før, så har vi vores komparator her. På plusindgangen har vi vores ukendte spænding, afbildet som en konstant spænding her. På minusinputtet har vi vores referencespænding, som vi kan justere, svarende til en justerbar strømforsyning. Hernede under har vi vores output-spænding på komparatoren, som starter ud med at være høj. Kigger vi ud af x-aksen, som tiden går, kan vi se, at vi skruer vores referencespænding lige så stille op. På et tidspunkt bliver referencespændingen lige så stor som vores ukendte spænding. Kort øjeblik efter er den højere end. I det øjeblik, at referencespændingen bliver højere end den ukendte spænding, så vil der ske et skift på outputtet af vores komparator, fordi den sammenligner de to spændinger og forstærker forskellen op 1 million gange. Så en ganske lille forskel heroppe vil give anledning til en rigtig stor forskel på udgangen. Og i og med at vores komparator er forsynet med 3,3 volt, så kan den ikke levere en højere spænding på udgangen end 3,3 eller en lavere end 0. Men med vores digitale kredsløb, som vi skal implementere ind i FPGA'en, kan vi detektere skiftet fra høj til lav. Det her skift kan vi bruge til at aflæse vores referencespænding, hvis vi forestiller os, at vi kunne aflæse en digital repræsentation af vores spænding her. Jamen, så har vi en idé om, eller et tal på, hvor stor er vores referencespænding, når skiftet sker.
og den referencespænding må nødvendigvis tilsvare den ukendte spænding, der er på plusinputtet af komparatoren. Sagt på en anden måde, har vi kredsløbet her med vores komparator i midten, vores ukendte spænding på inputtet og vores justerbare referencespænding. Hvis vi kan lave en digital kontrol af vores referencespænding, så vi kan få en digital repræsentation af, hvilken værdi spændingen har. Hvis vi så samtidig kan detektere et skift på outputtet af vores komparator og holde det sammen med, hvad den aktuelle værdi af vores digitalt kontrollerede referencespænding er, jamen så kan vi få en indikation af, hvad vores ukendte spænding på inputtet er. Hvis vi kan det, jamen så kan vi lave en konvertering fra en analog inputværdi til en digital repræsentation af den spænding. Og det er hele konceptet bag en AD-konverter. Ideen om en digitalt kontrolleret referencespænding kan vi implementere forholdsvis let med en R2R-ladder eller et R2R-netværk, som vist i figuren hernede. Det vi ser her er en 4-bit R2R-ladder, og grunden til den hedder R2R er fordi, at uanset om vi laver den med 4 bit som vist her, eller 8, eller 16, eller 24 bit, eller hvor mange vi nu har lyst til, så er det smarte ved kredsløbet, at det er opbygget af kun 2 forskellige modstandsværdier, nemlig R og 2R. Det vil sige, hvis R-modstandene for eksempel var 1 kiloohm, så vil alle 2R-modstandene, og den sidste her også, skulle være 2 kiloohm. Så vi behøver kun 2 forskellige modstandsværdier til at bygge et kæmpestort modstandsnetværk, hvis vi vil have mange bits præcision. På Blackboard ligger der et link, som gennemgår R2R-kredsløbet i detaljer og laver en Thevenin-analyse af, hvordan sådan et kredsløb er bygget op. Det I gerne skulle nå op med og konkludere er at finde ud af, hvordan vi kan styre vores output-spænding, her kaldet VREF, ved hjælp af de 4 bits input. De 4 input bits, kaldet B0, 1, 2 og 3, dem kobler vi til et digitalt output på vores FPGA. Det vil sige, at vi kan styre hver af dem til at have en spænding på enten 0 eller 3,3 volt. Og det gælder så for alle 4 bits. Og ved at styre, styre de signaler rigtigt, jamen så kan vi lave forskellige spændinger. Med en 4-bit R2R, så kan vi lave 15 forskellige spændingsniveauer plus 0, så det giver jo 16. Hvis vi har en 8-bit R2R, så kan vi lave 256 forskellige spændingsniveauer. Hvis vi har en 16-bit, så kan vi lave 65.000 forskellige spændingsniveauer. Så afhængig af, hvor stor vores netværk er, så kan vi lave en digital styret analog spænding. Det er faktisk også det, man kalder en digital til analog konverter, eller en DAC. Så for at lave en analog til digital konverter, så skal vi bruge en digital til analog konverter. Og det er sådan set det, vi har her. Hvis vi forestiller os, at vi bygger vores komparator sammen med et R2R-netværk, som vi bruger til at lave vores referencespænding. Hvis vi tager R2R-netværkets digitale inputs og kobler det på en binær tæller her, jamen så har vi jo en tæller, som genererer vores referencespænding, som vil se ud som en trappetrins formet spænding. Jo flere bits vi har, jo finere opløsning vil vores spænding blive genereret med. Hvis vi tager outputtet af komparatoren, putter ind i en edge detektor. Den her edge detektor kan detektere, hvornår vi har et skift på udgang af komparatoren. Når vi har skiftet, så tager vi værdien fra vores tæller på inputtet D og sender ud på outputtet Q og holder den fast, så at sige. Systemet som det her, det vil virke som en AD-konverter, fordi at vores spænding, når de er lige hinanden, så får vi et skift på outputtet. Det giver anledning til, at værdien bliver gemt, og så har vi en n-bit konverteret værdi på udgangen af registret Q. Det er sådan set ideen bag AD-konverteren, som vi skal bygge i Lab 5.
Hvis vi begynder at tænke en lille smule over, hvordan vi skal implementere et system som det her, kunne vi sige, at det på højre side af stregen, det er noget eksternt hardware, som skal bygges uden for FPGA'en. En del af det vil også være vores R2R-netværk, som skal bygges af modstand. Det på venstre side vil være en binær tæller, noget kontrollogik, et register og måske noget glue logic, som skal koble de her ting sammen. Så kigger vi på det som et system, så kunne vi godt argumentere for, at den her del måske var fornuftigt, at udover at vi skal bruge en binary counter, så skulle vi måske modellere det som en tilstandsmaskine med et FSM-diagram, og forsøge at tegne nogle tilstande over systemet, hvornår vi konverterer, hvornår vi har en ny måling, og hvornår vi venter på at blive sat i gang. Så et system som det her vil egne sig ganske godt til at have en FSM til at kontrollere, og så kan vi instantiere nogle binære counter og register og noget, som vi kender allerede, og binde det sammen ved hjælp af en state machine. En tilstandsmaskine til at styre sådan et system her kunne jo for eksempel have en init tilstand, så kunne den have en run tilstand, hvor tælleren kører, så kunne den have en result tilstand, som er trigget af, at vi har vores flanke på udgangen af komparatoren. Så kunne det være, at den havde en done-tilstand, som signalerede, at nu stod resultatet på udgangen af vores register, og så gik vi tilbage i init og var klar til en ny konvertering. Det er en ganske simpel tilstandsmaskine, hvis vi bare laver en simpel konvertering, men det kunne være en måde at komme i gang, og så kunne vi tage en snak om, hvad er det for nogle conditions, der gør, at vi går fra den ene tilstand til den næste. Hvis vi forestiller os, at vi bruger den binære tæller sammen med R2R-netværket til at generere vores referencespænding, så kan vi nok regne ud, at outputtet fra R2R-netværket vil blive nogle trappetrin, som er proportional med den binære værdi på vores tæller. Så jo højere værdi tælleren har, jo højere spænding får vi ud på outputtet. I eksemplet her har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 steps. Det vil sige, at det kunne være, at det er en 4-bit converter, som kan generere 15 steps i alt. Stepstørrelsen, vi kan se her, afhænger af, hvor mange led der er i vores R2R-netværk. Så hvis vi nu tilføjede en bit eller 2, jamen så vil vores trappetrin her blive meget mindre. Og så kunne vi få en endnu finere opløsning i vores konvertering. Nu bliver det lidt noget grædt, den her tegning. Men altså jo flere led vi har i vores R2R-netværk, jo mindre steps kan vi lave vores referencespænding som. Så det er noget, der er værd at tage med i sine overvejelser. Afhængig af hastigheden på vores counter og hvor hurtig vores komparator er, kan man sige, at hvis vi har en stor R2R-ladder, jamen så vil det kræve rigtig mange steps at nå op til den maksimale værdi på outputtet. Hvorimod hvis vi har få bits, jamen så vil det gå forholdsvis hurtigt at tælle op. Hvis det var en 2-bit converter, jamen så vil vi have 4 steps. Hvis det var en 8-bit converter, så vil vi have 255 steps. Så konverteringstiden eller tiden for tælleren til at tælle op til den maksimale værdi, den vil afhænge af, hvor mange bits der er i vores tæller, og hvor mange led der er i vores R2R-netværk. Måden at implementere en converter på, som vist her, kalder vi også en counting ADC, fordi den tæller blot op, og som tiden går, så lægger vi en til hver gang, og hvis vi har en 8-bit converter, jamen så er det 255 steps, indtil vi har kørt en omgang, eller op til 255 steps. Det kan for så vidt være fint nok, men hvis vi nu tænker, at vi vil have en 16-bit converter i stedet for, jamen så er det lige pludselig 65.000 steps, vi skal have. Hvis vi skal have en 24-bit converter, så kan I selv regne ud 2 i 24, jamen det giver rigtig mange flere steps, og det kan selvfølgelig betyde noget for vores konverteringstid, og det kan være uheldigt, hvis vi skal lave mange konverteringer efter hinanden.
En anden og mere effektiv metode at lave konvertering på sammenlignet med vores counting ADC kaldes Successive Approximation, eller SAR forkortet. Den vil jeg ikke forklare her, men den vil jeg gerne, at I kigger på, inden I bygger jeres AD-konverter, og overvejer, hvordan man kunne lave en controller, måske en state machine, som implementerer en Successive Approximation algoritme. I er velkommen til at lave en counting ADC først for at prøve jeres hardware af, men SAR-konverteren er altså væsentligt mere effektiv, hvis vi skal have mange konverteringer efter hinanden med en høj opløsning. Det her var en ganske kort introduktion til analog til digital konverter. I Lab 5 skal I selv bygge en, og I kan med fordel læse Lab 5 pdf'en for at få nogle flere detaljer. Der er en masse ting, vi ikke har snakket om, som for eksempel sampled hold kredsløb, man typisk sætter foran sin konverter, max konverteringshastighed, som er bestemt af både FPGA'en, men også vores komparator og analog kredsløb, der sidder. Så kan der være noget omkring kvantiseringsfejl og lignende, og der er en masse andre emner, man kunne lukke op omkring ADC'en. Det her var bare en kort introduktion til, hvad det er for nogle byggeblokke, vi har i vores ADC. Så brug dem, hvis I kan, til at lave jeres labøvelser med.